Jeg kontaktede Duogo, fordi jeg vil gerne have en komplet pakkeløsning på brændeovnen. Kan vi ikke bare aftale en dag, du kommer forbi? Så er jeg sikker på, at det hele bliver lavet, som det skal laves. Jeg skulle kigge på lidt oven til dig. Vi gennemgår en tegning over mit hus. Så vil det helt klart være en fordel at få den stillet over på væggen herover. Jeg kan mærke på Søren, at han ved, hvad han snakker om. Det giver mig ro til at lade ham klare hele processen. Søren får målet op. Og lige snart jeg har en bekræftelse fra Duo, så fastsætter vi en montagedato. Jamen tak fordi du kom. Så tak. Efter kort tid kommer Søren med brændeovnen, og han installerer den for mig. Installationen forløber uden problemer. Så er ovnen klar. Efter Søren har installeret brændeovnen, gennemgår vi brændeovnens funktioner. Så trykker du bare på knappen start, så starter ovnen op. Hvis du har spørgsmål, du synes, at du ikke lige kan få opklaret via brugermanualen, ja, så giv mig lige et kald på telefonen. Så vil jeg sige tak for i dag. Søren tager afsted, og alt virker, som det skal.